Hold din kæft, hold din kæft. Lille Vi gør heller. Jenny, så jeg smelter på. Nej, men han er så helt så Michael. Hallo Michael, kom nu. Jeg kan ikke lade I bare på den. Ja. Vi går med. Det går vi. Hej folkens. Mig, Jennifer og Cecilie. Vi vil gerne vise vores skole, og vi går så på Philipsskolen, og den ligger på Amager Strandvej. Kom så, vis den. Det her, det er så jeg går lige ud for bare de der piger. Ja, vi skal stå, okay. Vi skal stå sådan rigtig løs inden sådan. Det her, det er så simpelthen. Ja, Jeg skal lige løbe over vejen, vent lidt. Det er Philipsskolen, det her. Simpelthen. Fuck! En vampyr! Nej, okay. Okay, er I klar? Vi skal løbe. Det gjorde han, det der! I'm so ugly! Me too. Jo. Hi! Peace out, bitches! Peace! Jeg skal åbenbart have noget tæsk. Så. Bang! Hej Jennifer. Hej Mille. Jeg er en flødehest. Au! Og hvad er jeg?